Hej alle sammen, og velkommen til en ny rejseblog her på min kanal. Jeg skal ud og flyve sammen med Simon. Vi skal til Californien igen, hvor vi skal lave en masse sketches. Og vi flyver ikke alene forresten. Vi har taget Mille med, som skal være vores fotograf, fordi det havde vi ikke sidste gang. Det var rigtig svært at lave billige Jimmy uden nogen fotograf. Oh yes. Og kun bruge kamera og stativ. Så vi skal alle tre afsted i 14 dage til Californien, eller 15 dage, 16 dage er det vist. Og vi flyver forresten på første klasse. Så sidder piloterne der med øl. Her skal jeg så sidde. Og den kan også foldes ud til en seng. Og god benplads, må man sige. Hvad sidder du? Hvad sidder Simon? Så har jeg fået en dyne, en tæppe og en pude. Og der er dejligt meget bordplads. Og hvad er det her? Et lys. Og virkelig mange ting, jeg kan styre med mit sæde. Og stikkontakt, USB og en fjernbetjening. Kan jeg kalde på hjælp og skrue op og ned for volumen og headset. Skal vi se, hvad der er i den? En klud. Nej, det er sokker. Og en tandbørste. Det hedder sådan en sovemaske. Ørepropper. Ansigtscreme og læbepomade. Men ikke nogen cola. Ej, jeg har fået en vand også. Jeg elsker den her store skærm. Det er den bedste skærm, jeg nogensinde har haft på et fly. Det bliver en virkelig behagelig flyvetur. Man skal bare trykke der. Nu har jeg lige fået menukortet. Vi får en treretters menu. Nå, skal man se en film? Så har jeg fået forret. Så har jeg fået hovedretten. Det er kaldt. Nå, nu vil jeg sove lidt. Jeg sover ikke så meget i nat. Godnat. Og dejligt, at man kan strække benene helt. Godnat, Simon. Sov godt. Ja, tak. Nå, jeg ligger godt. Og meget hyggeligt, at jeg har et lille natbord. Og en natlampe. Vi er over Island og så videre. Det er utroligt, at man kan ligge så godt på et fly. Nå, godnat. Godmorgen. Nu har jeg sovet i 6 timer. Og nu er vi der snart. Det er så første klasse toilettet. Hvor sidder det sjovt. Det er meget fint. Og hvad, der er planter. Jeg har lige opdaget, at der er gratis wifi. Så er vi landet i Los Angeles, og vi har lige hentet vores lejebil, som er en hvid Nissan. Det var virkelig fedt at flyve på første klasse, og virkelig fedt, at man kunne ligge ned. Billetterne var så også 15 gange dyrere end normalt, men det var det værd. Ikke også, Simon? Jo, for fanden. Vi har ikke de store planer lige nu, men til at starte med, så kører vi til Hollywood, hvor vi skal ned og gå på Sunset Boulevard og have noget at spise. Så er vi kommet til Sunset Boulevard. Det er her, alle stjernerne er på vejen. En af mine helte, Steven Spielberg, Stan Winston, Pee Wee Herman. Så er der kø til Jimmy Kimmel Show her. Så vi får en Chinese Theater. En masse kendte mennesker har sat deres håndaftryk her. Keanu Reeves. Hugh Jackman. Han har større fingre end mig. Hey, vi er samme skostørrelse. Nå, nu skal vi heroppe og have noget mad. Det var heroppe, jeg spiste sammen med Simon på en virkelig god restaurant for 3 år siden. Hvad fanden, springvandet er væk? Hvad foregår der? Der kommer lige et klip fra 2019. Så kan man lige se Hollywood-skiltet herfra. Nå, vores restaurant, vi gerne ville have spist på, den er lukket. Det var dernede. Nu kan vi ikke lide det her sted mere. Nå, vi kunne ikke finde nogen ordentlig restaurant, så nu vil vi gå på McDonald's i stedet for.
Nu er vi lige tjekke ind på et hotel, der hedder The Hollywood Hotel. Klokken er 5:30, og der er en pool på det her hotel, så vi skal lige ned og bade lidt. Så er der pool, og der er meget lækkert. Er det godt? Oh, det er helt perfekt temperatur. Simon kan ikke svømme, så han vil ikke ned. Nej, jeg er bange for at drukne, ligesom i Titanic. Drukner ikke her, der er en meter dybt. Så står vi lige på en pæn vej her ved Hollywood-skiltet. Det er en vej, jeg godt kan lide, der hedder North Beachwood Drive, hvor man har et fint udsyn over skiltet her. Nu kører vi lige op ad Hollywood Hills. Jeg bryder mig ikke om at køre her, fordi det er sådan nogle små snæver veje op ad bjergene her. Men vi skal lige helt tæt på skiltet. Så er vi her. Men nu tager vi videre og skal handle ind i en Walmart, inden vi skal i seng. Mit yndlingssupermarked, det må også bare være min yndlingsbutik i USA, fordi de har alt. Der er også en Best Buy derovre. Min anden yndlingsbutik. En stor elektronikforretning. Min yndlingsøl. Rollin' Rock. Det er sygt, så meget cola der er. Og så kan man også købe våben. Perfekt. Så er vi tilbage på hotellet og nyder lige en aftenøl her. Sidst på aften. Drikker en Rollin' Rock. Er de gode? Ja. Yeah. Og så skal der ikke ske mere i dag. Det har været en lang dag. Ses i morgen. Så det er blevet dag 2 på vores rejse, og vi er taget til Universal Studios her i Hollywood. Og jeg tror, Universal Studios er blevet min yndlingsforlystelsespark. Jeg elsker også Disneyland, men filmtemaet er lidt mere mig. Jeg har været med Simon før. Det har du. Men det er Milles første gang. Yay! Og så går du engang på den røde løber. Den er der. Så kom vi ind. Woo! Og vi har sørme købt de helt dyre billetter endnu en gang, hvor vi må springe kø over. Hvor fedt. Så er der Mario merchandise. Der åbner nemlig et Super Nintendo World her i Universal Studios. Men det åbner først til næste år. De er ved at bygge det nu. Så er vi i Harry Potterland. Mille køber vand. Det er fandme klamt. Drik kun cola. Det var bare for sjov. Ser meget blæret ud. Ligner det frossent. Så har vi Hogwarts-slottet. Og det skal vi ind i nu. Okay, der er faktisk kun 15 minutters kø. Så det er ikke meget, vi springer over. Og kun 5 minutter derover med hippogriffen der. Vi behøver næsten ikke de billetter for at springe kø over. Det ligner at være fuld størrelse på afstand, men det er mindre. Det er sådan en rutsjebane og simulatortur. Jeg har filmet den før, da vi var i Florida tidligere på, mig og Mille. Det er fedt lavet. Ligner meget godt nat udenfor. And his hatred of muggles. Is right, you know. Virkelig fedt lavet de der hologrammer. Woo! Så er det nu. Keep up, Ron. We're on our way. We'll meet you outside. The elevators can be a bit dodgy, but we haven't lost anyone yet. Ej, den er fandme imponerende. Og det er sjovt, sådan en forlystelse bare slår alt, hvad vi har i Danmark. Nå, nu prøver vi lige den her Harry Potter rutsjebane. Den er vist ikke så vild, den her, men jeg synes lige, vi skulle have den med. Og Simon er ikke med, fordi han kan ikke lide rutsjebaner. Så kører vi. Og flot udsigt. Ja. Og der er meget god fart på. Nå, den var okay. Den var ikke så lang, og der var ikke så meget at se på. Der er en anden forlystelse ved siden af Hogwarts-slottet i Florida, og den er virkelig vild, hvor man sidder på Hagrids motorcykel, og der virkelig er fart på, og den er virkelig lang. Så er vi i Simpsons-landet. Så prøver vi lige The Simpsons Ride. Jeg skal fandme spille basket. Jeg skal spille helt vildt langt fra og hænge langt rundt. Man står længere væk end en trepointer, det synes jeg er lidt skridt. Men jeg vandt den her, så er der fans derhjemmefra. Nu tager vi lige studieturen, hvor man kommer på en bustur ind og ser filmstudiet. Så kan man se Universal Studios dernede. Det er der, de store Hollywood-film bliver optaget. Hvor er det fint lavet.
foran Torben og Kim, der fløj det. Så går vi lige ind og spiser på Krusty Burger. Så er der mad og Simpsons i baggrunden. Uden alt. Nu går vi nedenunder, hvor Jurassic Park er. Og det nye Super Nintendo Land, der snart åbner. Så tror jeg, vi skal ind og prøve Jurassic Park. Bådturen. Eller Jurassic World, som den nu hedder. Den var fed som altid, og den ender med et fald, der er 26 meter højt. Rimelig vildt. Jeg har også købt et billede af det, så I kan se det, lige når vi kører ned. Så skal vi ind og prøve The Mummy, som er en vild og flot rutsjebane indendørs. Og alt for mange mennesker. Så skal vi ind og prøve Transformers The Ride 3D. Den har jeg vist flere gange i rejsevlogs. Det er en rigtig, rigtig fed simulatortur. I mean, Commodore General Admiral Commander, really. Så er der tre gebrætter. That far's down! Man's on the floor! Man's on the floor! We gotta get it! Somebody, Autobots, roll out! I Der er en reklame for Super Nintendo World. Men Nintendo Shoppen er åben. Ej, hvor hyggeligt. Det originale Mario-spil fra 80'erne. Sgu hyggeligt. Ja, de må være rare at gå med. Jeg skal have den her. Så er der pludselig noget vandland. Så prøver vi Despicable Me. Der er mit flyvende skateboard. Og gitaren fra Back to the Future med Michael J. Fox's autografbog. Og så er der Harry Potter shop. Hey, how's it going? She thought you were just the Joker. Well, that's just poor ignorance right there. Nu skal vi ind og se Waterworld showet. Jeg har set showet før, men Mille og Simon har ikke set det. Nå, vi skal lige prøve Jurassic World igen. Nu er klokken næsten blevet 18, og parken lukker snart. Så vi er på vej ud igen, og skal til at finde noget at spise. Så er vi kommet tilbage til Hollywood-området, og nu vil vi lige mødes med Thomas Ernst, som I måske kender fra GG Horsens. Hvad er det, dit navn er? Kasper. IQ. Og jeg hedder Søren Rage Quit Jeppesen. Ej! Søren! Jeg har ikke set ham i 2 år, så det er sgu hyggeligt lige at mødes. Han bor her i LA nemlig. Det er rimelig bladet. Nu læste jeg jo en artikel for nylig, at du havde været med i en rimelig stor film herover. Præcis. Den hedder Babylon. De har udgivet de første stillfotos fra filmen i dag. Dem kan vi måske lige vise her på skærmen her. Og hvem har du spillet sammen med? Jeg må ikke sige, hvem jeg har spillet sammen med. Jeg kan sige, det er i samme film som Brad Pitt og Margot Robbie og Jake Gyllenhaal. Og Tobey Maguire var med den. Det er sgu stort. Men mere der kan jeg ikke sige. Du siger det til mig, når jeg lige slukker her, ikke? Så har vi fået mad på et steakhouse. 4 identiske retter. Så har vi spist og render rundt på Sunset Boulevard. Det er jo Thomas' kvarter, det her. Nå, men jeg har ikke min egen stjerne endnu, men... Der er en tom en der, du kan få.
Så er det blevet tredje dag på vores tur, og vi stod op for ikke så lang tid siden. Vi har lige handlet nogle ting ind i Walmart, noget mad og drikke, men vi skulle også lige købe lidt rekvisitter, fordi at det er om ikke så lang tid, vi begynder på vores sketches. Og vi skal køre østpå og foreløbe imod Las Vegas, som vi burde være ved i aften. Vi er kommet lige til grænsen ved Nevada. Derovre ligger der en by, der hedder Prim. Og lige derovre, hvor solcellerne er, lige deroppe i bjergene, det var der mig og Simon optog Billy og Jimmy i minen for 3 år siden. Så vi er ved at være i Las Vegas, og klokken er blevet 18. Det er hotellet, vi skal bo på. The Mirage. Nå, men nu er vi tjekket ind på The Mirage Hotel. Rigtig dyrt og luksuriøst 4-stjernet hotel her midt i Las Vegas. Og vores værelse er på 19. sal. Og så skal vi spille noget senere. Det er et stort hotel. Vi bor her, værelse nummer 19.110. Og Simon har sit eget værelse, men mig og Mille bor her. Nå, men har meget fint. Her har vi her en minibar. Og cola, de kender mig. Nå, men nu skal vi ned på The Strip. Så vi er alle tre samlet, så er vi kommet til Las Vegas. Det er vores hotel, The Mirage. Lige foran Caesar's Palace. Og så har vi Hell's Kitchen. Ser fedt ud. Nå, men nu skal vi spise aftensmad, og vi skal ind og spise på Hell's Kitchen. Og vi glæder os til Gordon Ramsay mad. Hell yeah. Der er alle vinderne fra alle sæsonerne. Og Gordon Ramsay merch. Så skal vi spise på Hell's Kitchen, og deroppe kan man se både rødt hold og blåt hold. Jeg glæder mig til Gordon Ramsay mad. Så har vi fået forretten, som er en risotto. Og jeg har set, de laver meget risotto i Hell's Kitchen, men jeg har aldrig smagt det, så jeg glæder mig meget. Det smager sgu da godt. Hvad er det? Jeg aner ikke, hvad jeg æder, men det smager godt. Det smager faktisk lidt af ost. Så er der noget hummer her. Det smager sindssygt godt. Det er den bedste forret, jeg nogensinde har fået. Så har vi fået en lækker filet mignon med bearnaisesauce. Du klokker også. Ja, det er godt nok hørt, det her. Den er virkelig perfekt tilberedt, den her. Det var perfekt mad. Det var fandme nice. Nå, men nu går vi bare en tur ned ad The Strip og ser på casinoerne. Og skal nok også ind og spille lidt. Der er fandme nogle store bygninger. Bare så imponerende. Det er mit yndlingscasino, eller min yndlingsbygning og sted i Las Vegas. Heldig, jeg lagde lige $500 på rød, og jeg vandt, så nu har jeg $1000. Det er 8000 kroner. Nu skal det milde gamble. Og det er store beløb, $5. Okay, hun puttede $5 i og vandt 20 cent. Hvor flot. Nå, nu spiller de. Kom så, Simon. No more bets. Nå, nu er klokken blevet 23, og vi skal tilbage til vores hotel. Der kommer vores vogn. Ved at være der. Nå, så skal det ikke ske mere nu. Klokken er 11:30. Det er sgu et flot hotel, vi valgte. Vi skal bare på vores hotelværelse, og så går vi snart i seng. Ses i morgen. Så klokken er 10 om morgenen, og vi er stadig på Mirage Hotellet. Vi skal lige over i poolen. Det ser sgu godt ud. Det er svært at svømme med en hånd. Det er sgu luksus. Nå, men Simon er ikke noget, som I kan se. Fordi at, han kan ikke lide at bade. Nå, men lige om snart tjekker vi ud af vores hotel.
fordi vi skal køre over mod Utah, hvor vi skal filme sketches. Så er vi på vej mod Utah, og Simon vil ikke med, fordi han sidder der. Vi skal køre 5 timer mere i dag, før vi er det sted, hvor vi gerne vil være, som er tæt på Monument Valley, hvor vi også filmede Billy og Jimmy. Vi er lige stoppet uden for en by, der hedder Page, fordi her ligger Horseshoe Bend, som vi lige tager hen og kigger på. Det er sådan en rigtig flot kløft, hvor der er 300 meter ned. Så vi er kommet frem til vores destination. Vi er i en by, der hedder Mexican Hat, hvor vi også boede for 3 år siden faktisk, da vi filmede Billy og Jimmy. Oh yes. Så det er hyggeligt at være tilbage. Sidste gang der boede vi på et motel, der ligger deroppe, men det ser ud til at være lukket nu. Så nu bor vi på et hotel, der hedder Hat Rock Inn, og det er faktisk et endnu bedre hotel til gengæld. Og der er også internet her. Det var der jo ikke på det andet hotel, hvor vi boede på. Der er ikke så godt mobilsignal heller her i Utah. Jeg skal bo her sammen med Mille, og Simon bor inde ved siden af. Og her skal vi i hvert fald være i 2 dage, mens vi filmer sketches. Så er det blevet lørdag, og vi er i Valley of the Gods i Utah. Vi optog også her til Billy og Jimmy for 3 år siden. Vi leder efter nogle gode steder lige nu, hvor vi kan optage den første sketch på turen. Nå, jeg har ikke vlogget så meget i dag, men vi har haft travlt med at lave sketch, og det er blevet nogle gode optagelser, men det har været rigtig besværligt. Men nu er vi færdige for i dag med at optage. Klokken er 6, og vi er på vej tilbage til Mexican Hat, hvor der er en restaurant kun, der hedder Swinging Steak, hvor vi også spiste for 3 år siden, så der skal vi hen og spise nu. Så er vi kommet tilbage til vores hotel i Mexican Hat. Man kan måske se, at vi er blevet solbrændt i dag også. Nu kan man også se, hvordan hotellet ser ud om dagen. Så er vi her. Så bliver vores bøffer grillet. Så er der sgu mad. En god bøf med et eller andet. Nå, så er vi tilbage på hotellet. Jeg har lige været i bad, fordi jeg var fyldt med sand. Nu skal vi sidde og se optagelserne, som vi har optaget i dag, og se om det er i fokus, eller om noget skal laves om, og lave en produktionsplan med, hvad vi skal optage i morgen. Og så skal der ikke ske mere. Ses i morgen. Så er det anden dag på vores sketchoptagelser. Og klokken er 10 om morgenen. Vi har lige været på 7-Eleven og fået en morgenhotdog. Det er det eneste, vi kan få at spise her omkring. Og nu er vi på vej ud til Valley of the Gods igen, hvor vi skal optage videre. Så er vi kommet til det første sted i Valley of the Gods, hvor jeg tænker, at vi optager en scene. Asmad er flot. Og prøv at høre stilheden. Så er vi på den næste lokation ved det her bjerg. Det er lidt svært at se, hvor højt I er på kamera, men det er cirka en 200-300 meter højt, det her. Min drone kan flyve op til 120 meter, og den kan ikke engang komme halvvejs op. Vi holder parkeret derovre. Så er vi på vej ud af Valley of the Gods, fordi vi er færdige med at filme sketchen efter 2 dage. Så er det blevet dag et eller andet, 6, 7, 8 stykker, og vi er på vej ud til Monument Valley. Klokken er 11 om morgenen, og vi skal bare lige tage en rundtur derude og så lige se det, og tage nogle billeder, og så kører vi tilbage mod Californien. Utroligt, de ikke vælter, de der. Så er vi lige parkeret her, fordi det var lige om bag den bakke der, vi optog Billy og Jimmy. Sgu sjovt at være tilbage. Og det er den der sol, vi river ned i afsnit 4 med dynamit. Og der så med træstuben, som vi sad på. Ja. Hvor hyggeligt. Så er vi her igen, Jimmy. Jeg hedder Billy. Det er dig, der er Jimmy. Nå, nu er vi færdige her i Utah. Vi skal ikke filme mere her. Så vi kører vestpå igen på vej mod Las Vegas. Og jeg tror også, at vi overnatter der i aften. Og det er en lang tur. Det er 6 timers kørsel. Men det er smukt heldigvis. Nu har vi kørt 2 timer og trænger til en pause. Vi er i byen, der hedder Page i Arizona. Og skal spise på Pizza Hut. Så er der pizza. Jeg elsker, hvor tykke de er. Og Simon kan jo ikke lide ost. Det er simpelthen det mest knæs tørre pis, jeg nogensinde har set. Det er knækbrød. Der har vi Mirage Hotellet, og der skal vi bo igen. Sådan der. Så er vi fremme. Lad os lige tjekke udsigten. Vi kan se nede The Strip, og Eiffeltårnet kan vi se.
Nå, men nu er klokken blevet 9 om aftenen, og nu slapper vi lige lidt af, og så skal vi faktisk optage en sketch her på hotellet, som er en sketch til Simons kanal. Og så skal vi ned og gå en tur på The Strip bagefter, og så lige hygge os lidt og spise noget mad. Nå, men vi skal lige ud og se vulkanshowet, som starter her foran Mirage Hotellet. Det kører sådan hver time om aftenen, efter det er blevet mørkt. Hey, det er så flot om aftenen. Okay, vi spiller lige $100 på rød. Bare lige hurtigt. Var det? Du gjorde det. Så blev det til $200. Det var sejt. Da jeg spillede for 3 år siden med Simon, der tabte jeg hele tiden, men Simon vandt. Så fik du hævet dine chips. Det gør jeg. Det var nice. Jeg elsker de her statuer. En af mine yndlingskomedier, der hedder Vegas Vacation, den er optaget på det her hotel. Og det er lidt sjovt at bo her nu, fordi at, jeg har set det her hotel så mange gange på film, og man kan også se statuerne der og swimmingpoolen på den anden side. Åh, den er fed. Den larmer også dejligt meget. Og så er klokken blevet 2:30 om natten, og vi er godt trætte. Vi er tilbage på hotellet, og nu skal vi bare chille med noget McDonald's-mad og se Cobra Kai. Klokken er blevet 11:30, og vi er tjekket ud af vores hotel. Og nu kører vi til Death Valley, hvor vi skal filme nogle sketches. Så er vi kommet til Mesquite Flat Sand Dunes i Death Valley, som er en sandørken. Jeg har været her en del gange. Jorden er lidt krakeleret, men det var fordi, der var oversvømmelse her i går. Og der er rigtig mange veje i Death Valley, der har lukket. Gav det så mystisk ud, det her. Men vi skal optage nogle sketches her i ørkenen, men vi filmer først i morgen, fordi at nu er klokken blevet over 4. Det bliver mørkt om 3 timer. Men det er også rigtig overskyet. Vi vil gerne have, at der er solskin. Og det er der i morgen heldigvis. Så er der bare en oase derude midt i det hele. Nå, det ligner, at jeg står i en hyggelig park et eller andet sted, men vi er stadig i Death Valley og er tjekket ind på et hotel. Der er endda græs og palmer, men de bliver også konstant vandet for, at de kan vokse. Og der er også en pool her. Og man kan også spille tennis. Og der er sgu også en basketbane. Ej, vi må lige spørge, om de har en bold bagefter. Og her kommer poolen. Fandme nice med en pool her i Death Valley. Nå, men her er vores værelse. Det er et meget pænt sted, og Simon bor inde ved siden af. Okay, de har ikke nogen basketball, men vi har fået lov til at låne en volleyball. Bolden er ikke engang rund. Den er lidt svær at spille med, fordi den er så let. Skal du have en grinesmile igen, når du misser? Nå, det var hyggeligt med lidt basket på ferien, men nu skal vi over spise. Så er der spændende mad. En god filet mignon med risotto og muslinger og laks. Og muslinger til. Dem har jeg ikke smagt før. Og så siger Simon det samme derovre. En god bøf. Og så muslinger. Jeg mangler cola. Hvorfor drikker I så langsomt? Så fik jeg en ny. Nå, så er vi tilbage på vores hotelværelser, eller Simon er lige på besøg, han bor derinde. Nu har jeg vlogget i en 7-8 dage, og jeg tænker, at jeg deler den her vlog over, så den heller ikke bliver alt for lang på en gang. Så jeg håber, I er nødt at følge med i den her vlog og vores tur i USA, og vores optagelser med de her sketches, som I får at se meget snart på min kanal og Simons kanal. Oh yes. Ses i næste vlog. Hej!